Jeg hedder Kaja, og jeg er 24 år gammel. Og til daglig så læser jeg på Journalisthøjskolen og bor i Aarhus. Og så har jeg bipolar lidelse og en blandet personlighedsforstyrrelse. Det her, det er mit liv uden filter. Jeg er cyklet ud til psykiatrisk hospital ved Risskov, hvor jeg har en aftale med min psykolog. Min månedlige aftale, og jeg glæder mig faktisk rigtig meget den her gang. Jeg havde det virkelig dårligt, sidst jeg var ude for en måned siden. Og var faktisk sådan moderat deprimeret, sådan havde det rigtig svært med mit arbejde og alle de timer, jeg arbejdede. Men nu er jeg gået ned i tid på arbejde, og har faktisk fået det meget, meget bedre bare på den her måned. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at fortælle hende om, så hun også kan se, at jeg gør fremskridt. Det er blevet den tid på aftenen, hvor jeg skal have mine piller. Jeg har sådan 6 piller her. Jeg har 2 store hvide, der ligner hovedpinepiller. Det er lithium, som jeg tager mod bipolar lidelse. Og så har jeg en lille lyserød en, som er noget, der hedder Abilify, som jeg tager, fordi at jeg har haft nogle maniske symptomer. Så det er antipsykotisk. De 2 store røde, det er mod akne, fordi jeg har fået akne på grund af lithium. Så det tager jeg også piller imod. Det er det der med bivirkninger. Jeg er ellers blevet skånet rimelig meget for bivirkninger. Både vægtøgning og sådan noget mundtørhed har jeg ikke haft. Men akne, den fik jeg. Det var den, jeg vandt. Så ja. Så den gule der ude i siden, den store der. Det er fordi, jeg er på en allergiker. Og det skal der også spise piller imod. Jeg tager de her 6 piller om aftenen, og så tager jeg 2 piller om morgenen. Jeg er på vej i biografen med nogle veninder. Og det er søndag aften, og jeg har sådan sweater på, og så har jeg bare fødder. Og det er jo faktisk kun den 2. april, så det er virkelig dejligt. Det er sådan ved at blive rigtig forår. Og så skal I simpelthen ikke snyde for den her udsigt. Som sagt bor jeg nede på havnen, så det er bare sådan guf for sjælen. Da jeg kom hjem, der lå der et brev i min postkasse om, at jeg ikke havde reageret på, om jeg var aktiv studerende. Og derfor så var jeg blevet smidt ud af min lejlighed og skulle flytte 1. august. Og som I måske kan se i mit ansigt, så tog jeg det sådan rimelig hårdt. Og jeg havde lige sådan et hyle-panikanfald, mens jeg forsøgte at komme igennem til boligforeningen. Jeg har heldigvis løst det nu. Og jeg kan få lov at blive boende, hvis jeg sender dem en erklæring om, at jeg stadig er studerende, som jeg skriver under på. Men hele min krop, den sitrer bare, og det bekræfter bare, hvor dårlig jeg er til at håndtere uventede begivenheder. Det kan jeg slet ikke. Jeg satte mig simpelthen bare ned på gulvet og skreg, fordi jeg ikke vidste, hvor jeg skulle gøre mig selv. Samtidig med, at jeg ringede til boligforeningen og kom igennem til boligforeningen, mens jeg sådan blanding af skreg og hulkede. Så det var noget af en tur. Puha. Men det løste sig, og jeg kan blive boende heldigvis. Så det er det vigtigste. Klokken den er blevet 5:45 om morgenen. Og jeg er på vej på arbejde og lave social mediedækning af kapsalæsen. Og det er jo den der stresssky, der har hængt over mit hoved de sidste mange dage. Så om 12 timer er den væk, så det bliver rart. Men jeg glæder mig også rigtig meget. Jeg kan se her til højre for mig, at Uniparken er fuldstændig stoppet med studerende. Så der bliver helt sikkert god stemning. Også på trods af vejret, som er sådan lidt vådt og lidt koldt. Jeg har også både uldsokker og vinterjakke på. Men vi får det bedste ud af det, og så længe det ikke regner. Så tænker jeg, at så skal det nok gå. Jeg har sådan tømmermænd i dag, så at sige. Ikke fordi jeg har drukket, men alle de der sanseindtryk, jeg har været udsat for i går, har simpelthen givet mig sådan en tømmermændsfølelse. Jeg har ondt i hovedet, og jeg er træt. Og jeg har faktisk også en lille smule kvalme. Det er nok alle de der dagestress, der ligesom sådan, nu lægger det sig. Og jeg ved også, at det er ligesom et stormvejr nu. At nu har der været kæmpe stormvejr, og så er der sådan ret mange ødelæggelser, og de skal lige sådan bygges op igen.
Så min krop skal ligesom bygges op igen, og mit hoved skal bygges op igen. Så det kommer de næste uger til at gå med. Jeg er på vej ind for at få taget blodprøver ind i bylaboratoriet i Aarhus. Og min krop, den er sådan helt spændt. Jeg er simpelthen så bange for nogen. Det er noget med bare at tage en dyb vejrtrækning, og så bare få det gjort. Så har jeg været inde og få taget blodprøve, og det var faktisk ikke så slemt i dag. Hun tappede 2 glas, og det er virkelig et step up fra de der dage, hvor de tapper sådan 11 glas, og samtidig stikker forkert. Hun var rigtig dygtig i dag, og stak lige som hun skulle, og tappede som hun skulle, og snakkede om noget helt andet. Så det var okay. I går var jeg en tur i sommerhus ude på Mols med min bipolargruppe, for bare sådan at hygge og spise noget mad, og der kom jeg til at snakke med en af dem, som jeg ikke har snakket så meget med, om min personlighedsforstyrrelse, hvor jeg fortæller det her med, at jeg gerne vil have kontrol, og det gør mig meget træt og sådan noget, og så siger hun, men du klarer det da rigtig godt i dag. Og det er også det, som folk jo normalt siger til mig, det der med, det siger sammenlignet med det der med, man kan ikke rigtig se, du er syg. Men de ved jo bare ikke, at klokken lige nu er 11:30, og jeg har sovet 12 timer, fordi at jeg har været på. Og det synes jeg bare er meget sigende for sådan hele samfundet. Det er også en problematik, jeg løber ind i. Hvis jeg drøfter min økonomi med nogen og siger, at jeg får handicaptillæg til min SU, jamen hvorfor skal du have støtte? Fordi altså, man kan ikke se, at du er syg. Nej, man kan ikke se, at jeg er syg nu, fordi at jeg kæmper for at opretholde et almindeligt liv. Jeg plejer at beskrive det for folk som, at man har 5 børn, og man hele tiden skal holde øje med, hvor de børn er, og man hele tiden skal kunne forudse næste træk. Det synes jeg bare er meget sigende for, hvordan man har det, når man har en psykisk lidelse. Jeg er lige kommet hjem fra en af de selvhjælpsgrupper, jeg går i. Jeg er altid virkelig, altså ikke om man kan sige glad, men jeg er altid virkelig lettet, når jeg kommer hjem, fordi jeg har fået lettet mit hjerte over for nogle mennesker, som forstår mig, hvor jeg ikke behøver at sidde og komme med alle mulige søforklaringer, og over for nogle mennesker, som ikke er fagpersonale. Der er stor forskel på at lette sit hjerte over for sin psykolog, og over for folk, som også har prøvet at være nede, og også har prøvet at have en hverdag, hvor det hele er lidt gråt. Jeg er simpelthen så glad for begge grupper, og jeg er så glad, at jeg har fundet dem, og jeg har gået i begge grupper et par måneder, og mit liv har ændret sig markant, efter jeg har fundet de her grupper. Jeg har meget nemmere ved at overskue tingene, fordi jeg får noget input fra andre end min psykolog og min mor, som også er gode nok, men det er bare noget helt specielt, når folk de ved, hvordan man føler inderst inde.